Hej, jeg hedder Christoffer. Jeg sidder til daglig i teknikken herinde hos Digisens, og jeg vil i den her video give en introduktion til dokumentationsmodulet i Compliance-portalen. Og lad mig lige starte med at vise, hvorfor det i hele taget er nødvendigt med dokumentation. Det er sådan, at hvis vi kigger ind i hovedloven, bogføringsloven her, jamen så er det et gennemgående tema, at virksomheden er givet ansvaret for at komme på niveau med gældende lovgivning. Så eksempelvis her i hovedloven fremgår det, at det er virksomheden, som skal udarbejde dokumentation for sin bogføringsprocedure. Det er virksomheden, som skal registrere alle transaktioner nøjagtigt. Det er virksomheden, der har pligten til at sikre et transaktionsspor, og det er virksomheden, der har pligten til at sikre et kontrolspor. Og det her tema er virkelig også gennemgående, hvis vi kigger i den bekendtgørelse, som er særligt rettet mod virksomheder, der sidder i ikke-standard bogføringssystemer, at det er ligesom virksomheden, som skal sikre, at det samlede bogføringssystem kommer på niveau med gældende lovgivning. Og det er virksomhedens ansvar, gør i virkeligheden, at det ikke er tilstrækkeligt bare at sige, at man har et lovligt bogføringssystem. Man skal ligesom også kunne føre bevis for det igennem noget dokumentation. Og det betyder helt lavpraktisk, at selvom man som virksomhed sidder i et vilkårligt digitalt bogføringssystem, et ikke-standard bogføringssystem, og har gjort det lovligt igennem compliance-portalens moduler, jamen så er det altså stadig nødvendigt at kunne etablere noget dokumentation, der viser, hvordan det samlede bogføringssystem er gjort lovligt. Og den her dokumentation, den har vi gjort det ret nemt at få dannet over i compliance-portalen. Så det er simpelthen blevet et helt modul for sig, hvor igennem man kan hente en dokumentation, som man kan vise, hvis myndighederne kommer på kontrolbesøg, og man kan vise til ens revisor, når de kommer på besøg, for det gør de med sikkerhed. De skal nemlig spørge til, om man sidder i et lovligt bogføringssystem. Så jeg kunne godt tænke mig at prøve at give sådan en live demo af, hvordan modulet det virker over i compliance-portalen. Så vi hopper lige igennem her og over til en compliance-portaladgang. Og her har vi stillet os i det modul, der hedder dokumentation. Og herinde i dokumentationsmodulet, jamen der vil det fremgå, om der er dele af loven, man endnu ikke er på niveau med. Og når man er på niveau med alle dele af loven, så vil man hernede i bunden kunne hente en dokumentation, som man kan give til sin revisor og eller myndighederne. Lad os lige for den her virksomheds vedkommende prøve at zoome ind på, hvad det er, vi faktisk kigger på. Så op øverst, der kan vi se nogle kasser, og hver kasse repræsenterer i virkeligheden et delkrav i gældende lovgivning. Og for den her virksomheds vedkommende, der kan vi se, at vi er ligesom kommet på niveau igennem portaladgangen med at kunne modtage elektroniske dokumenter. Og det kan vi se ved, at der er sådan et grønt flueben, der lyser op i forhold til det krav, der hedder at kunne modtage dokumenter. Dokumentationsmodulet gør det også tydeligt, at vi er i stand til at kunne sende e-dokumenter igennem compliance-portalen. Vi er kommet på plads med de krav, der er til vores transaktioner. Compliance-portalen har hjulpet os på plads i en sikkerhedskopi og med adgang til et digitalt bilagssarkiv. Så alle de her dele lyser ligesom op grønt. Men tilbage udstår altså, at der er sådan en rød advarselstrekant her på vores bogføringsprocedure. Og den skal ligesom fortælle os, at her er delkrav, vi endnu ikke er kommet på plads med. Og i virkeligheden er det herinde på dokumentationen også givet sådan en kort indsigt i, hvorfor vi ikke er på plads. Der står ligesom, at vi mangler at dokumentere vores bogføringsprocedure. Så ved at klikke os ind på modulet igennem dokumentationen her, jamen så kommer vi ind i en lidt mere fyldestgørende beskrivelse af, hvad der så skal til, at vi kommer på plads. Og det er et gennemgående mønster for alle delkrav. Hvis der er et delkrav, der lyser op i rødt i dokumentationen, så klikker man så bare ind på det delkrav, og så skal vi nok vejlede igennem, at man kommer på plads. Så lad os lige få gjort det her med bogføringsproceduren færdigt. Der står her, at vi mangler lige at afslutte den, så lad os prøve at gå ind og kigge, hvad det er, vi mangler ind i den. Den skal lige have lov til at indhente vores besvarelse. Og okay, vi kan se, at vi mangler lige at få angivet en ansvarlig i vores virksomhed, så det fik vi gjort her. Og når vi hopper retur over i compliance-portalen, jamen, så kan vi se, at nu ændrer den tilstand til, at nu er vi kommet på niveau med også det her krav. Og går vi under dokumentationen, jamen, så kan vi se, at nu er vi grønne på alle de krav, der er i gældende lovgivning. Og det betyder, at vi hernede i bunden, lad mig lige zoome ud, så vi kan se, at hele knappen har fået adgang til en knap, hvor igennem at vi kan generere vores dokumentation. Og gør vi det, så kommer der simpelthen efter nogle få sekunder her en pdf ud. Og den pdf,
Den kan vi sende til myndighederne, hvis de spørger efter den, eller til vores revisor. Og med den kan myndighederne eller revisor selv gå ind og danne sig et overblik over, hvorfor vi er på niveau med lovens krav. Så jeg håber, at vi med den her introduktion har givet et godt indblik i, hvordan man danner dokumentation over i compliance-portalen. Hvis du stadig sidder med behov for at få noget hjælp til enten det her modul, eller mere generelt noget vejledning og rådgivning i forhold til compliance, så er du meget velkommen til at række ud til os, enten på vores e-mail support@digisens.dk, eller ved at ringe til os på telefon 86 726 3x0. Tak for din tid.